Hold on, Jack. Sorry for at vokse, når man kører igen. Der er lige med lidt mindre den her gang. I stedet for 26 volt, så prøver vi en 13.2. Hvad var det, der hoppede ud af boksen? Jeg tror, det var fedt. Okay. Den skyder stadigvæk, så... Den skyder mig, ja. Mere, mere, mere.